Spændende. Yes, velkommen til. I dag skal vi høre om et nyt Sony-kamera. Super spændende. Og det er et kamera, der befinder sig i Sony's Cinema Line. Og det er video, vi taler om, og det er kamera, vi kender som FX6'eren og FX9'eren, der befinder sig i det her sortiment. Og for at fortælle mere om det her kamera, så har vi besøg af min gode kollega Ronny, som er 100-meter-mester i videokamera her hos Gøkker. Jeg prøver i hvert fald. Ja, der er ret meget at snakke om, og ja, det må man sige. Forberedt dig lidt. Ja. Lad os høre, hvad sker der? Som udgangspunkt er det her jo et markant mindre kamera i Cinema-serien i forhold til det, vi kender fra FX6 og FX9. Men Sony har valgt at lave et kamera i samme farve, som man måske kan se, og for at vi ligesom bliver i cinema-universet. Fik vi sat navn på den? Vi har FX9, FX6 og den nye. Og FX3. Ja, undskyld, FX3. Ja. Så det er et helt nyt navn, og det er super spændende i det her univers. Mindre, først og fremmest på størrelse med en A7S3. Ja. Sådan cirka. Men der er sket en hel masse forbedringer. Som man kan se, blandt andet, så har jeg heroppe i toppen, har jeg greb, som går på hotshoen her, og hvor der er plads til to XLR-mikrofoner. Som er med i boksen. Som er med i boksen fra starten af. Ja. Så det er jo sådan helt cinema-kit her, kan man sige. Ja. Derudover, så er der kommet en zoom-knap på. Det vil sige, nu har jeg for eksempel her monteret den nye 1635 cine-optik fra Sony, som har motorzoom. Det vil sige, så kan man lige pludselig herover bruge zoom-knappen, mens man arbejder. Okay. Der sidder en lille zoom-motor. Der sidder simpelthen en zoom-motor, som får det hele til at snakke sammen. Ja. Den kører full frame, ja, som vi også kender fra tidligere, og den kører 422 tibit i 120 frames i sekundet. Så ret professionelle data, må man. Det må man sige. Det må man sige. Ja. Det, der er det helt nye ved den her i forhold til kamera, som vi kender i den her størrelse tidligere, det er, at nu er der kommet blæser i. Blæseren er alfa og omega for en produktion. Forstået på den måde, at det her kamera kan filme 13 timer uafbrudt, og ikke afhængig af 25 grader. Når jeg siger 25 grader, så er det sådan set fordi, at når Sony tester, hvor meget kan det holde til i recording time, så gør man det typisk under eller i temperaturforhold, som hedder 25 grader. Ja. Men i og med, der så kommer en blæser på, så kan den køle kameraet ned i markant højere temperaturer. Super. Og med det er følgende bedre billedkvalitet? Eller? Ja, den kan arbejde. Det er simpelthen lavet til større produktioner. Ja. Sådan en kamera som det her har, ligesom FX6'eren og FX9'eren, også et super godt autofokussystem. Men til forskel fra for eksempel FX6'eren, så har den her nu fået tracking også. Det er der nogle fotografer, som har forespurgt på, og lidt manglet den her tracking-fokus. Vi kender jo et rigtig, rigtig godt autofokus-system generelt fra Sony. Den har jo eye detection og nu også tracking. Det vil sige, kommer der en cykel kørende, du skal følge, så markerer du bare lige på skærmen. Det er den person, den skal følge, og så holder den bare fokusen. Super præcist. Så rigtig meget kamera, run and gun. Rigtig meget run and gun. Og der er jo billedstabilisator i kameraet også, som vi kender med fem blænder. Eller femakset gyro selvfølgelig. Ja. Den her har et dynamisk omfang på 15 blænder. Den kører som noget nyt i forhold til en A7S3, og så kører den her Cinetone. Cinetone er den her farveprofil, som man kender fra Venice-systemet, det store, det der er lige over FX9, men som nu også er i FX9 og FX6, det har vi så også formået, eller det har Sony formået at komme ned i det her hus også. Det vil sige, som et B-kamera, så er det sublimt, så hænger det smukt sammen. Så hænger det super smukt sammen, når man skal grade sin filer efterfølgende. Ikke? Så det kan så mange spændende ting. Kameraets batteri er det samme, som vi kender fra A7S3 og de andre nyere Sony-modeller. Så på den måde er det også meget tilgængeligt på den måde. Ikke? Ja. Nu har du nævnt A7S3'erne på gangen. Så er nok nogen, der tænker, hvor er forskellen henne? Jamen der, som jeg ser det, den største forskel er optagetiden. Ja. At Sony har testet A7S3'erne
med en strømforsyning til at kunne filme i 4 timer. Det kan godt være, at der er nogen, der har presset den længere ud, men der, hvor det er forsvarligt, så er det op mod 4 timer. Hvor her, der snakker vi altså 13 timer. Og det er simpelthen på grund af blæseren, som jeg fortalte om tidligere, at den har blæser, som gør, at den er meget bedre til at køle processoren ned. Også under højere temperaturer. Så det vil også sige, at når det er sådan et run-and-gun-kamera, så kommer man jo typisk ud for mange temperatursvingninger. Det vil sige, at man kan tage det med ud der, hvor det er meget koldt, eller man kan tage det med ud der, hvor det er rigtig, rigtig varmt, og så er det altså bare en arbejdshest, ikke? Ja. Og så også igen den her sendetone, farveprofilen. Det har A7S3'eren ikke. Men så hvis man skal i bund og grund grade det op imod filer fra en FX6 eller en FX9'er, så giver det altså rigtig, rigtig god mening med det her sendetone. Okay. Den kører selvfølgelig S-Log, som vi kender det, så vi har alle de her flade farveprofiler til at arbejde med. Rigtig, rigtig sige, godt. Med stor vægt på video her, ja. Og SUS3'eren er lidt mere et hybridkamera, hvor man også har... Ja, det har jo også en søger, og ja, præcis. Mm. Og med SUS3'eren, hvis du skal have lydmodulet, så er det noget, man tilkøber og sætter på. Ja, og her er det simpelthen med. Her er det på, og samtidig har Sony lavet noget nyt og smart. Man har valgt at sætte en hel masse gevind på. Det vil sige, at nu kan man sætte en lampe direkte på kameraet. Man kan sågar, der er gevind her, jeg ved ikke, om man kan se det, men man kan sågar sætte det på højkant. Det vil sige, skal man filme i Insta-mode, som jeg kalder det for, så er det altså også rigtig, rigtig smart til det. Så det er næsten en indbygget cage, kan man sige. Man behøver ikke umiddelbart en cage at sætte på. Nej, det gør man faktisk ikke. Ja. Så på den måde er det jo og lige hurtigt også at sætte op i mere, sådan skal vi sige, industrielt udstyr. Ja. Lige præcis. Der, hvor man ikke har plads til at montere et kamera op i et hjørne, eller hvad man nu vil, hvor det ikke kan komme til, der kan man meget nemt montere det på alle mulige lederkanter. Ja. Og så ligger det altså bare godt i hånden. En god balance, når man holder i grebet her, og et super godt greb på den anden side, som vi kender fra Alpha-serien også. Ja, ikke? Ja. Så rigtig mange ting er bare lækkert ved det her. Ikke? Super lækkert. Selvfølgelig, jeg ved ikke, om jeg fik nævnt det, men den har selvfølgelig også en flipskærm. Så der er rigtig mange ting at arbejde med i forskellige vinkler der. Ikke? Ja. Super. Ja. Jeg tror, vi kunne blive ved med at snakke om det her kamera. Ja. Der er mange spændende ting ved det. Men indtil videre, så tror jeg, vi holder her og smut ind på Gökkers hjemmeside, hvis du vil se og læse mere om kameraet og se, hvornår vi har det på lager. Og ellers så skal I have rigtig mange tak for, at I kiggede med. Tak til dig, Ronja, for at du var med på sidelinjen. Tak for nu. Hej.